I Monkey World er vores japanske koi-karper avlet i Danmark. Det vil sige, at du roligt og trygt kan flytte dem hjem i din dam, uden at forvente de sædvanlige problemer fra fisk, som er importeret direkte fra Japan eller Israel eller et andet sted, og lige har vendet i en dam og bliver solgt næsten med det samme eller inden for få uger. De her fisk, de er vant til forholdene, og de er vant til at spise den bedste næring fra den danske natur, som er, jeg kan vise jer det her, som lige et glas op af de fineste bakterier. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig svært at se. Der er også lige lidt en lille smule grønalger med. Men det vi ser her, det er bakterier, bakteriekultur. Det er daphnia, det er myggelarver, det er alverdens ting og sager, og det er simpelthen det, som vores fisk er opvokset på, så det er sunde og stærke fisk, de er vant til at jage, og det er det, der giver gode farver på fiskene. Vi ses i Monkey World.